Jeg hedder Susanne Mørk Fogt, og jeg er kasser i vores hyggeforening Solstrålen, en lille forening, vi har her på Næsbyvej. Vi er meget ops på at prøve at holde et godt socialt samvær her på Næsbyvej, sådan så folk føler sig trygge ved at bo her. Og det gør vi ved blandt andet at arrangere en masse udflugter. Det er udflugter, der både skal være rettet mod børnene, det er udflugter, der skal være rettet mod de voksne, og det er udflugter, der skal være rettet mod begge parter sammen, så man kan være sammen. Vi arrangerer også ting, som ikke er udflugter, men bliver her på matriklen. Men blandt andet er vores udflugter sådan nogle ting, som at hive børnene med til Bonbonland og til Legoland, eller til Egeskov Slot, hvor de kan kravle rundt op i træerne. Vi har udflugter, der er måske lidt mere voksenbaseret på at tage til Kronborg Slot, hvor vi har kigget på kanoner og flotte lokaler, og vi har været på Middelaldercentret. Det synes ungerne nu også var rigtig, rigtig sjovt at få lov til både at se de gamle våben og være i sådan nogle forestillinger om, hvor man kunne bare stikke hovedet ud, så de kunne se sig selv i middelalderdragter. De var enormt fascineret af at se bliderne blive skudt af, og de var meget, meget imponeret af de der folkedragter, folk rendte rundt med, og hvor små husene var dengang og sådan noget. Så har vi om vinteren har vi fællesspisning hver onsdag under forudsætning af, at vi kan finde en kok. Men det har ikke været noget problem indtil nu at finde kokke. Det er på frivillig basis. Man bestemmer selv, hvad man har lyst til at lave. Og jo flere grøntsager man laver, jo færre mennesker dukker derop, så det kan man spekulere lidt i, men det plejer at være enormt hyggeligt. Og der kommer både børn og voksne til de arrangementer. Så har vi holdt nogle temafester, for eksempel Halloween. Vi har holdt en 70'er-fest, mener det var. Og vi har også holdt julefester sammen. I år har vi tænkt os at ændre lidt på vores juletema. Det har normalt været sådan, at vi tog afsted i en Movia-bus, en 500S, som vækker stor jubel, når vi dukker op på Svenstrup Gods. Og vi så fælder juletræer selv og tager med hjem, og vi drikker kaffe og synger julesange på vejen hjem i bussen. Vi har så gjort det, vi har spist gløgg og eller spist æbleskiverne og drukket gløggen, når vi kom hjem. Og så har vi klippet julepynt, og vi har lavet juledekorationer. Men man kan godt mærke, at det her med juledekorationer og klippe julepynt, det er ikke så meget inde mere. Så i år vil vi prøve at lave et julebankospil i stedet for, med små slikposer til børnegevinster og hvad vi nu finder på som voksengevinster af sjove ting og sager. Vi har også nogle ferieture. Hver andet år startede vi med at have ferieture, men nu er det blevet lidt mere sådan, når vi har overskud og til at arrangere det. Så vi har haft ture til Prag, vi har været i Berlin. Det er naturligvis mere voksenture, de her ture. Vi har dannet en underforening under Solstrålen for at være lidt mere sikker på, at der bliver arrangeret flere ferieture. Og den hedder så selvfølgelig Solstrålens Ferieklub. Og der skal vi formentlig til London eller Amsterdam eller måske Barcelona næste år. Jeg kan også nævne, at vi har en lille fiskeklub, som tager afsted 2 gange om året og fisker med en fiskekutter. Det er så forskellige steder, de sejler ud, og man kan indimellem undre sig over, hvad de egentlig laver på de der fisketure, fordi det er ikke altid, vi ser de her fisk med hjem. Vi har haft en enkelt vandretur indtil videre ind til byen, hvor vi har haft nogen til at fortælle om nogle forskellige bygninger og nogle forskellige københavnersærpræg, men der er jo masser at tage af inde i København, så det er en plan, at vi vil prøve en eller flere ture næste år. Måske endda tage en lille lokal Rødovre-tur, fordi der er også mange spændende ting i Rødovre, og det ville være trist ikke at kende sit eget lokalområde, når nu det er der. Vi har haft en dejlig tur i Lønstrup oppe i Nordjylland, hvor vi havde lejet kommunens feriehus, eller ikke feriehus, feriekoloni. Og der var vi meget fælles om alt muligt. Der var forskellige hold, der skulle lave mad, og henholdsvis om morgenen og om aftenen og til frokost og sådan noget.
Men det har vi ikke rigtig kunnet siden, fordi vi har ikke været tidligt nok ude til at lege deres feriekolonier, så den type ferie har vi ikke kunnet have. Men det er noget, vi snakker om med jævn mellemrum. Vi har også prøvet at fortælle en hel masse om offentlige transportmidler ved at have ture til Skjoldenes Havn, hvor vi har kørt med sporvogne og været rundt i remiserne og set på de gamle, nogle af dem temmelig ødelagte sporvogne, som de er i gang med at renovere. Det er også meget spændende for børnene at få lov til at køre rundt, fordi de må pille ved alle tingene, og det er jo sjovere end at gå på Nationalmuseet, hvor man ikke må pille. Så har vi nogle af de der traditionsrige morgenmadsarrangementer som pinsemorgenbordet og påskemorgen. Vi har Sankt Hans arrangerer vi lidt sammen med afdelingsbestyrelsen, hvor vi kreerer en heks, der skal brændes af, og vi har lidt sang omkring bålet. Vi har fællesspisning, og det med grill, og det kommer der som regel rigtig mange til efterhånden. Og så har vi, hvad har jeg glemt? Vi har haft nogle enkelte spilledage med petankespil. Vi har lige fået ændret vores petankbane, så den er helt up to date og har måske ikke de rigtige mål, men den er i hvert fald meget, meget, meget velladet. Så der spiller vi om sommeren til stor fryd for ungerne, som holder jo med deres forældre, og det er meget sjovt. Jo, en af vores rigtig, rigtig traditionsrige arrangementer, som vi har hvert år i januar måned, det er bolsjekogningen. Den trækker virkelig mange unger til, og det er meget, meget sjovt, som de kan fylde. Det at de får lov til simpelthen at fylde poserne med så mange bolsjer som muligt, som de selv har været med til at kreere, det er rigtig sjovt. Det eneste problem i det er, at man stinker af det der sukkervas i lang tid. Men det er meget, meget sjovt, for det. Altså, de voksne vil jo helst ikke indrømme, at de smadrer gerne vil lave bolsjer, men man kan godt se efterhånden, som børnene sådan bliver lidt færdige, så bliver de skubbet lidt ud, fordi nu skal vi lave lakridsbolsjer, og nu skal vi lave whiskybolsjer, eller nu skal vi prøve, og det er også en af vores rigtig store traditioner.